Hej og hjertelig velkommen til afsnit 12 af Min Journeyman. Vi er stadig i Wales, hvor tingene kører sådan semi-godt. Vi har siden vores vanvittige pokalkamp, så har vi stået 2-2 med Flint Town. Haverford West har vi stået valgt med 2-1 over. Conan's Quay tabte vi 2-3 til. Hvilket så betyder, at vi ligger nummer 5 i ligaen PT og i mesterskabsslutspillet. Det kunne selvfølgelig være en del værre, det kunne også være en del bedre. Men mesterskabsslutspillet er meget, meget tæt i øjeblikket. Så vi har alt at spille om. Newtown, det er New Saints, vi skal møde i dag. Det er et vanvittigt godt hold, og jeg tror godt, vi forventer, at vi taber det. Så der er jo faktisk det to muligheder. Den ene mulighed var, at man måske sparer spiller og siger, okay, den har vi tabt på forhånd. Og så kunne vi prøve at gå efter pokalen lidt mere. Vi kan også sige, at vi skal vinde, fordi vi har faktisk brug for pointene i slutspillet. Og det har vi, hvis vi skal have en direkte kvalifikationsplads i hvert fald. Så jeg tænker faktisk, at jeg bare går efter det, som om, at det er normalt, at jeg skulle gå efter at vinde en kamp. Fordi der er jo ikke noget, i fodbold er der ikke noget umuligt, og The New Saints, den vil jeg meget gerne slå. Jeg synes, det er irriterende hold at spille op imod, og være i liga med, fordi de bare er så overlegne. Som bare lyst til at sige, at jeg forlader ikke Wales, før jeg har slået The New Saints af tronen. Men ja, nu må vi se, hvad der sker. Det kan også være, at vi skal væk allerede til sommer. Who knows? Hvis der opstår mulighed, så kan det da, er det ikke afvisende over for noget som helst. Men ja, så har vi også været lidt hurtigt rundt omkring. Vi tager en stille rolle. Hvis vi får en europæisk plads, så kunne det være sjovt at spille det europæiske fodbold også jo. Allerede i sæson 2. Men indtil videre, så tror jeg bare, at vi holder os til at blive her i Wales. Nå, The New Saints skal slå sig med lidt. Og så har vi den der kvartfinale i hvad hedder det... i pokalen mod Airbus, som ligger nummer 6 ligaen. Så hvis vi ikke kan vinde over dem, så har vi næsten ikke noget at gøre i den der Wales Cup, og så skal vi bare have resten af ligaen hurtigt overstået, tænker jeg. Men lad os nu se, vi kan jo stadig nå at vinde. Kom så, Ringe. Vi skal vinde den her kamp. Den er så vigtig for os. Jeg håber. Jeg håber, vi slår dem. Jeg har trykket sådan der. Newtown mod The New Saints. Tienes. Og min computer har den med igen. Det er dejligt. Nå. Der sker ikke meget. Det gør jeg for sig heller ikke så meget. Der var tæt på at komme foran. Hold nu op. Det kunne nok godt have været bedre. Nå. Altså, vi holder faktisk The New Saints væk fra mål. Nå.
der sker ikke meget. Det er vel i og for sig godt nok. Jeg klager ikke i hvert fald. Lad os bare sige sådan. Jamen, jeg er tilfreds. Hvis jeg kan stå noget med dem, så er det da bedre end, end ingenting. Ja, der røg jeg så bilen der. Ja, så er den der done. Her får man godt spillet. Jeg tror ikke på, at vi holder den her ret lang tid, desværre. Nej, det gjorde vi ikke. McManus! Jeg tror, det var det, vi kunne holde dem nede på. Og det er lige for sig også. Nogle gange sådan der. Jo. Vi fortsætter. Jamen altså, prøv at... The New Saints er også nummer 1 i ligaen, så jeg havde ikke... Jeg er ikke overrasket over at tabe til dem. Måske være bange for at komme bagud mere. Det gør så der. Tidligere kampen. Jeg havde nok opgivet den kamp på forhånd. Men ja. Sådan det. Vi er stadig i top 6. Det er da altid noget. Og vi har stadig pokalturneringen. Jeg tror faktisk lige før, at pokalturneringen er den kamp, jeg håber mest på lige her. Det... jeg ved ikke, okay, det er også lidt irriterende at tabe til... til førholdet. Det er det altid. Og særligt, når jeg bare bliver ved med at gå imod os. Og de er jo også stort set mestre nu, så jeg kan godt forstå, at de vinder 3-0 over os. Det er jo det er et godt hold. Det havde jeg også set komme. Ja. Det skaber nok lidt kur på tråden på de indre linjer, det her. Det er da ikke nok at være. Øv. Airbus UK. Kvartfinale. Og efter kvartfinalen så har vi været 2, 4, 6 kampe tilbage i ligaen. Og så er det den sæson. Og ja, målet er jo at blive i... at komme med top 3 stadigvæk. Det er stadig målet. Og ellers så skal vi jo i noget playoff omkring de europæiske pladser. Det er jo heller ikke, altså... dem er vi sikret. Så vi skal nok... vi får nok højst til europæisk spil, hvis vi er heldige. Nå. Næste kamp, det er pokalturneringen. Godt. Nu gælder det vores... pokalkamp her om lidt. Der er en del spillere, vi må undvære, fordi at det er... spærret i den her turnering. Vi har faktisk ikke nogen deserterede angribere. Vi har Lewis Robles, der får lov til at spille angriber lige nu. Og ellers så synes jeg... jeg har det ligesom om, at hele vores trup bare begynder at smuldre lige så stille. På en eller anden måde. Desværre. Det begynder at blive sværere og sværere, det her. Vi kommer til at miste... sindssygt mange spillere efter den her sæson. Der er ikke ret mange af dem her, der kommer til at blive.
kan jeg godt mærke, og det stresser mig lidt. Så vi kommer til at bygge et helt nyt hold op. Jeg bliver ved med at kigge på, om jeg kan forlænge med nogen af dem, men de siger nej. Nu er vores højre bak, Sears, han vil gerne undersøge mulighederne, og han er lige pt. Vores allerbedste spiller. Så det bliver lidt presset. Men til gengæld ser vi også bygge et helt nyt hold op. Og jeg tænker også, at der skal være nogle af de unge spillere, der skal komme med i den proces. Vi skal have nogle af de unge spillere op, og så se om vi kan bruge dem også. Så vi kan få et hold, der kan spille med. Vi har brugt nogle gode, nogle af de unge spillere, så det er jo ikke fordi, at vi ikke kender til de unge. De to skal lige blive plads. Godt. Nå. Airbus UK. Kvartfinalen. Lad os komme den semifinal. Resten, alt andet er nærmest tabt. Føler. Alt er tabt. Ja. Sådan har jeg lige nu. Ligaen er tabt. Hvis vi skal have en pokal, så skal vi have. Jeg tror ikke på skalaen for de mest værdifulde pokalsejre, så er den valisiske kop nok ikke den højeste, men det er stadig en kop. Kom så. Nu tager vi den lige. Nu tager vi den. Undskyld, vi stod under knæ og sådan. Nu tager vi den. Vi kan godt gøre det. Vi kan døde det. Boys, Don, han skal gå sammen ud. Sådan, Don. Robles? Sådan. Louis Robles. Ej, hvor ville det være fedt at komme i semifinalen. Så har vi sgu det at spille om igen. Så har vi det. Så har vi noget. Ej, Robles, han brillerer inden foran. Han brillerer. Det er en vigtig sejr for her. Jeg er vildt, når han lige pludselig er så god som angriber. Har brugt ham før som angriber, så hvis nok godt, han kunne spille lidt derop foran. Men det er det, han vi skal bruge fremover. Louis Robles. Nu skal vi køre den her hjem, drenge. Nu skal den køres hjem. Jamen, så får vi rødt kort. Selvfølgelig får vi rødt kort. Det har vi bare ikke råd til. Har vi bare ikke råd til sådan en kamp her. Ikke en semifinale, nu holder I. Eller en kvartfinale. Åh. Kom så. Jake Warren på højre kant, eller højre bak. Ja. Kom så. Sådan der, Don. Fremmen. Yes. Murphy. Craig. Danny. Don, han er reddet igen. Står nu meget godt, ham Don. Ja, han der holder os inde lige nu.
Oj. Nå. Udskiftninger. Sådan. Ud. Keelan Willits ind. Luka Irvin. Og Matthew Jones. Det er ikke fordi, at det er fremragende indskiftninger, men vi har ikke andet. Owen, han er en af vores egne unge talenter. Walker hos os. Han har ikke nogen spil til, altså. Dunn er langt ud. Hold nu op. Han er også sweeper målmand, det skal jeg nok lade være med. Se, fordi det kan ikke styre det der. Kom nu, hold den her lige. Hold nu lige den her. Robles, kom så Robles. Du har styr på det. Robles, skyd! Hattrick. Hattrick af Robles! Hvor er det vigtigt, altså. Vigtigt! Puha! Så er vi videre i semifinalen. Det er en vigtig sejr. Robles, der bare var helt fænomenal. Hattrick, mand. Uha. Så er lodtrækning. Altså, hvis vi undgår TNS. Det gør vi ikke. Vi får TNS. På hjemmebane. Og det gør vi. Snart. Det havde jeg jo godt nok ikke håbet. Men okay, hvis jeg slår dem, så har vi i hvert fald en god mulighed i finalen. Men det er den vigtige... Ej, hvor er det irriterende, at jeg skal møde dem der i semifinalen. Ej, det irriterer mig lidt. Nå, altså, vi skal jo slå alle for at kunne vinde sådan en pokalturnering. Så det er jo fair nok, at vi skal møde TNS. Det kan de jo ikke gøre ved. Det kan vi heller ikke. Altså, det er jo sådan, det er jo sådan et spil, der. Men det blev også kildt, at det er dem, der kommer til at forfølge os. Nå, det er der ikke noget ved. Vi skal snart til at se pokalsemifinalen, det gør vi i næste afsnit. Tusind tak, fordi I så med her i afsnit 12. Jeg håber, I nåede det. Jeg håber, I synes, det var sjovt. Vi ses i afsnit 12 til pokalsemifinale mod TNS.